Velkommen til en video-podcast, hvor jeg har fået en gæst i dag. Jeg er kommet i studiet. Og i dag der skal det handle om campingferie bag facaden. Ja. Så vi ligesom fortæller om, hvordan vi arbejder med det, fordi normalt så er det færdige resultat, vi viser. Vi har jo ikke alle diskussionerne med. Nej, og der er faktisk en gang imellem diskussioner. Nej, så jeg har lavet nogle billeder, hvor jeg synes, at vi lige kan køre en tur, og så har vi nogle kommentarer til dem, og så ser vi, hvordan og hvorledes det kommer til at se ud. Men jeg synes jo også, at vi skal tale lidt om det der med at være far og datter, der arbejder sammen. Ja, det kommer vi også til. Nå, okay, du har en plan. Jeg har en plan inde i hovedet. Ja. Nogle gange kan jeg ikke få den ud. Vi kaster os bare direkte. Vi starter med det første billede her. Ja, og det, ja, det var kun lige sådan for at tænke tilbage. Good old days. Vi er 20 år tilbage, og vi er i Venedig, og der står en meget ung kvinde der, og så står der en... Meget ung. Han er slim. Ja, det er han jo så ikke, fordi de unge ville jo dengang synes, at han er sgu gammel, ham der. Ja. Men det er et par dage siden. Det er det. Men der arbejdede vi på en anden måde dengang. Der er sket mange ting gennem tiden med, hvordan vi arbejder, ja, i forhold til, hvordan vi arbejder nu. Og jeg tror, hvis jeg ikke husker helt galt, så den tur er min første tur, hvor jeg selv kører med campingvogn, for jeg er lige blevet 18. Okay, ja. Nå, du er lige blevet 18. Ja, okay. Jeg har lige fået kørekort, og det eneste rigtige, synes du, var, så skulle jeg også ud og køre med. Ja, det var da godt. Med campingvogn. Var den tur, vi kom ned på en campingplads, hvor der var så meget på hver side? Hvor bilisterne, vi mødte, der heller ikke havde plads, de sagde og tænkte, ej, hvad laver hun med en campingvogn her? Ja, sådan var det. Jeg kan huske, jeg tror, vi sendte på DK4 på det tidspunkt, fordi der kom så mange klager over, at jeg havde bandet sådan, fordi jeg blev så nervøs, da vi skulle, der var vitterlig ikke mere end det plads på siderne af vognen. Ja, for vi kørte i to campingvogne. Ja. Jeg kørte foran, og min bror filmede, og jeg tror, du havde Søren med, der filmede. Ja. Og så lavede vi hver vores ting, og der sagde du, da du kom der, hold kæft, hvor er der smalt her. Og det betyder på godt dansk, at der er meget smalt. Der var ikke meget plads. Jeg klipper lige videre, for jeg skal lige have historien fortalt, at det her er de samme 20 år siden, og jeg havde fået idéen til at lave ekspeditioner. Mm. Og det var så Gibraltar Nordkap, som man ser der. Ja. Og i forgrunden står der fire mennesker. Det er to campister og to forretningsfolk. Ja. Og så kan man gætte, hvem der er hvem. Det er vores rigtig gode venner og samarbejdspartner. Det er Sten Rasmussen, der står ved siden af min storebror Jan, som står yderst på fløjen til venstre. Mm. Så er det Torkel Rasmussen, som står der, som er på det tidspunkt var direktør for Intercamp, som er et af de store firmaer herhjemme. Nu er det Sten, der er direktør, men de er jo også blevet lidt ældre, må vi sige. Absolut, men jeg kan ikke lade være med lige at lade blikket falde på dig og sige, du er faktisk slankere nu, end du var der. Det er nok, når man bliver ældre, så tørrer man sig. Er det det? Nå, så der er noget, jeg glæder mig til. Og det var Kabe, hvor vi havde samarbejdet og kørt den her lange tur, som vi har talt om mange gange før. Men jeg synes ligesom, at her startede der en anden æra med at lave ekspeditioner og køre derud af, ligesom vi nu om dage arbejder på en anden måde også. Ja. Så lad os prøve at køre videre. Så kommer vi til... Så kommer der endelig en ung pige, en ung kvinde ind i branchen, og så tænker branchen, nu skal der ske noget. Og så er der nogen, der siger, ah, hvad er det for noget? En pink campingvogn. Pink lady. Pink lady, ja. Også i øvrigt min første campingvogn. Ja, det var da en god succes, det der. Jeg elskede pink lady, og Rasmus, min lillebror og jeg, satte den jo i stand sammen med designer Marianne, der også var en del af projektet. Og jeg kunne faktisk godt lide det der med at gå og hive alting ud af vognen. Og jeg synes jo, det har altid generet mig frygteligt, og især dengang, hvordan alting skulle være så brunt og kedeligt og mørkt inde i vognene. Ja, det skal jeg sige dig, hvorfor. Ja. Det var fornede på fabrikkerne i Tyskland, og no offense, vil jeg sige, der sad direktøren, og så lå alle stofferne, det var sådan nogle gamle mænd som mig, som sad og skulle vælge nogle ting, og så kiggede de på det og sagde, hvad koster det? Det er det billigste. Nå, det er egentlig også det pæneste, det her. Det tager vi noget af. Ja. Men nu om dagen er der kommet unge mennesker ind. Ja, og der er sket så meget i vognene, jo, ikke? Ja, ja. Der er noget for enhver smag i dag. Men jeg satte sort-hvid strivet tapet op og malede alt hvidt. Og ja, så var hun selvfølgelig pink udenpå. Ja, sådan var det jo. Ja. Ja, det er bare et billede, jeg har taget for at vise, at du allerede dengang kørte autocamper. Ja. Jeg tror, det var en Alcoa-model, du kørte i der. Men det, der var mest interessant, det var skotøjet, jeg synes, at...
det er jo ikke engang stiletter. Nej, det er det godt nok ikke, men jeg synes, der er da fest nede ved pedalerne der. I sådan, i sådan en gammel alkohomodel. Nej, det er da virkelig ikke spændende. Når man er yngste mand på holdet, så må man jo finde sig i visse ting. Ikke? Vi er, jeg tror, vi er ved Rigen i flammer. Ja, det er vi. Og min første tur er faktisk til Rigen i flammer. Nå, okay. Ja. Mm. Ja, jeg tror, jeg har lavet den 14-15 gange eller sådan noget. Men jeg synes jo, hvad... Altså, det der, det bringer jo glade minder frem for mig, fordi ja. Jeg synes jo altid, når du og jeg er på tur sammen, så har vi det sjovt. Jamen, det er også rigtigt. Ikke? At vi arbejder, altså vores dage starter som regel mellem 6:30 og 7 ja. Om morgenen, og så går vi i seng mellem 11:00 og 12:00 om aftenen. Ja. Og sådan kører vi hver ja. Dag, ikke? Jo. Men vi hygger os. Ja, det handler om. Det er det. Se, så vil jeg lige give dig lidt historie, for det glemmer man jo nogle gange. Der er du faktisk, som Lisbeth og jeg sidder med dig, og du lige kom hjem fra hospitalet. Ja. 1980, bum, færdig. Tak for det. 28. januar. Tak for det, far. Så må I regne ud, hvor gammel kan hun så være. Jeg synes, det er mere interessant. Begynder de så ikke også at regne ud, hvor gammel du er? Nej, jeg siger ikke min fødselsdato. Det er forskel. Jeg synes bare, du skulle se det. Og det var så et billede med Lisbeth og mig, før vi fik børn. Ja. Da vi havde tid til at gå i byen og hygge os og så videre. Det var livet. Ja, nej, det var dejligt dengang. Jeg synes bare, du skulle se det. Og der sidder du så om morgenen i vores stue, og du er ved at finde ud af, hvordan du kan vinde sorte pære. Om man kan bruge nogle lidt feje tricks måske. Mm-hmm. Og det kunne man altid, hvis man spillede med min mormor. Sådan er det. Nå, vi springer ud i det. Nu kommer der sådan lidt indtryk for ting. Det er, vi var en tur i Alsace på et tidspunkt. Ja. Og der er bare taget billede, fordi det her, det er mig bekendt, det eneste sted, der står en kopi af... Frihedsgudinden. Ja, Frihedsgudinden dernede, så står på en rundkørsel nede i Colmar. Ja. Så er vi i Alsace, som jeg siger, og du sidder og hygger dig. Jeg vil gætte på, at jeg sidder og arbejder og laver planer til, ja. Til dagen efter. Ja, det kan være. Lisbeth og jeg, vi kører i en kassevogn, og du havde din datter med, Malou, ja. Og I lå i telt. Det er rigtigt. Og så sad vi og hygger os om aftenen og så videre, ikke? Det var, og du er meget hurtig. Nå. Jeg når jo først lige at hente minderne. Og ja, jeg vil bare sige, det var jo på den, var det ikke på den tur, hvor der kom uvejr? Jo. Den ene nat. Og i uvejr, jo, det skal jeg lige love for. Og det lynede og tordnede. Ja. Og Malou var ikke særlig gammel, og vi lå inde i teltet, hende og jeg, og så siger hun til mig, mor... er det farligt med lynene? Og så fortæller jeg, nej, det er overhovedet ikke farligt. Og vi tæller bare imellem, at vi har set lynet og hører braget. Og det er noget, jeg kunne lige at sige, så lynede det, og så bragede det. Og inden vi så os om, så var vores telt fuldstændig dækket af vand. Ja. Og du stod i døren og ventede på os. Til camperen, vi kørte i en kassevogn. Ja, og så du kom vi ind i sikkerhed. Og du endte med at måtte ligge og sove nede på gulvet i kassevognen, ja, for at vi kunne rigtigt. Være der. Ja, det er der er ikke så mange sovepladser i. Og så nej, det er det. Fandt de ud, at der kunne lige ligge tre hen i soveafdelingen. Jamen, så lagde jeg mig på gulvet. Og du var ikke en af dem. Jeg var fravældt. Jeg kom for sent. Jeg kom for sent mange gange. Jamen, det er et andet minde. Det er et sted, vi har kørt meget op til Beitostølen. Ja. Og teste vogne her, der er det Jan fra Tostrup Plagservice, der er med. Ja. Ikke for at ordne toiletter, men han er aktiv helårskampist og har været med på de fleste ture, vi har lavet. Men vi elsker at rejse med Jan. Det er altid virkelig hyggeligt. Altså. Jo, fordi mange gange kommer man ud for, at man har brug for lidt hjælp også. Og der er han rigtig god også til, at det løser vi bare på en eller anden. Der er vi rigtig gode til at hjælpe hinanden. Ikke? Og Jotunheim ligger derude, og det er bare simpelthen så fedt område, det der. Der sidder vi og laver... planlægning, og hvis du kigger på kortet for eksempel, så er det kun enderne i Europa, vi har med, altså Sicilien dernede på Italien, og til Gibraltar, Afrika og så videre deroppe, og England, Skotland og Nordkap. Og der er kun en streg, der er fake, og det er stregen. Det var en tur, jeg planlagt, og den nåede jeg aldrig at komme på. Det var til Krim. Men vi kom jo til Sortehavet, da jeg var i Istanbul og sådan noget der. Ja. Men jeg prøvede også på et tidspunkt at lave kort, hvor jeg tegnede alle de ture, vi har kørt. Og til sidst, så kunne man ikke se nogen af landene, så var der trukket striver ned og sådan noget gennem alle årene. Så tænker jeg, jeg har også prøvet at sætte nål i og sådan noget. Ja. Nej, det har været svært. Du har godt nok også været på mange ture, ikke? Jo. Hvad er den bedste tur, når du sådan tænker tilbage? Er den ene eller den anden årsag? Den bedste tur...
Eller den, der sådan, du husker bedst? Nej, den, som jeg synes har været med til at ligesom skabe firmaet og de ting, jeg laver, det var i 2004, da jeg kørte til Nordkap sammen med min bror, hvor vi kom derop om vinteren som det første. Ja. Hvor man jo havde ondt i maven om det der, kunne vi det? Og, og jeg havde jo skrevet på nettet inden, at vi skal se, om vi kan komme på Nordkap om vinteren. Ja. Og så skrev folk, så skal jeg have ekstra biler, ekstra dit og dit og dat og alt muligt. Ja. Men det gik jo faktisk ganske udmærket, og resultatet er jo blevet, at sidenhen har de åbnet Nordkap, så der er åbent hele året, der kører sniplov hele tiden, men du kan sagtens komme derop, og så siger de, der er lukket i dag. Jeg har set flere film af folk, der kører, vi kører lige til Nordkap, og så kommer der lige nogle stormer og nogle ting, og så holder de på vejen, og så... Der kører altså sneplov med ud om vinteren, og så stopper den og siger, I kan godt vende om, I kommer ikke videre. For den sidste bakke kommer jeg aldrig op af. Ja, det giver mening. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at se Nordkap om vinteren. Nå, ja. Ja. Kommer der nok en vintertur? Det må vi se på. Se. Ja, det er jo mit speciale, når du og jeg er afsted sammen, far. Nej, der er tre ting, du laver, og jeg får den ud af. Okay, lad mig. Kun tre. Okay. Signe laver tre ting. Mm. Du filmer, du redigerer, du laver mad. Jeg går med hunden. Ja, det er ikke noget, det er privat. Det skal sgu ikke foregå i arbejdstiden. Og den hund kommer vi jo tilbage til på et billede. Okay. Fordi der har jeg vist en regning på den. Og jeg regner ud, jeg laver også tre ting. Du filmer? Nej, det gør du ikke. Nej, jo, hvis jeg kører alene. Ja, det er jo sådan, du filmer, ikke, når vi er sammen. Ja. Ellers filmer jeg selv, og så redigerer jeg det. Ja. Ej, på de ture, vi laver, der har jeg fået idéen til turen. Som regel? Ja. Okay. Jeg har som regel fået idéen til turen. Og jeg har også som regel planlagt den. Eller, det er rigtigt. Nå, det er rigtigt. Ja. Altså. Og så sørger jeg for, at den bliver gennemført. Der fører karavanen gennem det vilde vesten. Og holder øje med indianere. Okay. Ja. Okay. Og førhen, så skrev du dagbøger. Ja, det gør jeg lidt indimellem. Men nu er jeg hellere, jeg er mere glad for videoer. Jeg synes videoer, i stedet for at du skal skrive. Hvis vi tager det her billede, hvor du står og laver mad, dejlig mad, så hvis jeg skulle skrive om det, så skal man jo skrive og klippe og fortælle. Men hvis du ser et billede, og du ser en video, så tænker man, nå, det ser da dejligt ud, det her, ikke? Ja. Det var jo en sindssygt dejlig deadliftsvogn, det der, da vi var Danmark rundt. Det var Hennestrand, vi var på. Ja. Det er også meget sjovt, når man ser sådan nogle billeder, der er gamle og bladrer lige videre her. Ja, det der er mit arbejde. Det er rigtigt. Vi kom lige fra dit, og nu er vi ude i mit. Jeg stiller et, det meget nemt solsejl op. Ja. Med luft i og sådan noget, og banker op, og så går du og filmer også der. Ja. Jo, jeg synes, vores arbejdsfordeling er ganske, ganske god. Ja. Og så vil jeg jo gerne køre, selvom det... Og jeg er glad for, at du trods alt siger det, som det er. Jeg vil helst køre. Du vil helst køre. Ja. Jeg vil også gerne køre. Ja. Men jeg bliver på en eller anden måde... der kan være heldige momenter, hvor du er så træt, at vi har kørt 800-900 i streg, at jeg lige får lov til at køre en time. Så jeg sidder siden af jer. Og så vågner jeg og siger, oj, jeg må skynde mig at nå at køre. Jamen, det er rigtigt, men det er jo... Men det er jo sjovt. Jeg må stille dig et spørgsmål, fordi når du er afsted med Rasmus, min lillebror, og det er ham, der filmer, så må han jo køre hele tiden. Nej. Jo. Nej, det synes jeg ikke hele tiden. Ja, vi spørger publikum. Alle kan køre hele tiden. Nej, ikke alle. Kun Rasmus. Jeg synes, vi skal spørge seerne. Ja. Tror du, at jeg har ret i, at jeg får aldrig lov til at køre, men min lillebror får lov til at køre hele tiden? Eller tror du, Per har ret i det narrativ, han har bygget om, at Rasmus heller ikke kører? Skriv gerne i kommentarfeltet. Nå, så er vi i autocamper igen, far. Se, står der i døren på autocamper. Det ser helt naturligt og ikke opstillet ud, synes jeg. Det er det heller ikke. Ja. Hvem kører der? Voila, siger jeg bare. Men der er det jo så heller ikke dit eget vogntog, vel? Nej, det er placeret med tvivl på. Ikke en, vi har lånt. Kører du bare? Jeg slapper faktisk af, når jeg kører. Det ved jeg godt, men det gør jeg jo også. Nå, gør du? Jeg synes mange gange ved siden af, at jeg får det, der er en lur, ikke?
Og det er bare nogle billeder, hvor vi render rundt og filmer, og vi har også skiftet meget udstyr gennem tiden, ikke? Jeg vil sige, der er du jo, altså hold kæft, hvor er du skarp med sådan noget. Du har jo fra helt tilbage, da jeg var 18, da I rendte rundt med kæmpe stativer og kameraer, og jeg ved ikke hvad. Ja. Og til nu, så laver vi det på et lille Canon eller et lille GoPro, altså det, hold kæft, et marked. Jamen, det er jo fatligt, at man kan købe sådan et lille kamera. Nu handler det jo om til YouTube og så videre, om det kører 4K, og jeg har kamera, der kører 8K, og det er knivskarpt, og der er stabilisator. Vi gik jo som nogle af de første med stabilisator, også hvor kameraet hang og ophængte det. Ja. Jamen, nu er det indbygget i kameraet. Jamen, det er jo... Mikroporter bliver nemmere og nemmere, og dine vender ned af. Jeg vil se det. Ellers så sæt den i den der halskæde. Jamen, tror du ikke, det larmer helt vildt? Nej, tror jeg ikke. Okay. Ja, og det er da smart, det der. Kom på roligt, du siger. Jo. Nej, udstyret er blevet, det er nogle af de eneste ting, der er blevet billigere, vil jeg sige. Ja. Altså, alting stiger. Ja. Kamera, autokamera, alt stiger. Ja. Men udstyr, visse typer udstyr, som ligger, som godt kan være pro for bruges, der falder priserne, men på det udstyr, som tv-stationer bruger hele verden. Nej. Det er noget andet. Det stiger, der skal tjene penge. Selvfølgelig. Men hvis man kigger så godt om, kan man godt finde det rigtige. Så skal vi op ad troldstigen, tror jeg, med det, ja, med det karvelærbillede. Det er jo ikke sikkert, at jeg har de billeder, men nej, okay. det er meget godt husket. Ja. Jeg tror, at vi har taget det oppe i Dombås. Ja. Det er utroligt, man kan huske det, når... Ja. Troldstigen. Det er rigtigt. Ja. Ej, jeg synes, det var... Ja, det er vel den tur fra med karvelæren, hvor jeg kører troldstigen første gang, ikke? Altså, jeg har været der før, men det er første gang... Jo, du har kørt tilbage i 2004, der kørte du ned ad troldstigen, da vi kørte til Nordkarp, hele familien, hver vores campingvogn og autocamper og sådan noget. Ja. Men det her skulle du køre op ad den for første gang? Ja. Ja. Og jeg synes faktisk, hvis du ikke har set den video, så synes jeg næsten, du skal finde den på vores YouTube-kanal, fordi der småskændes vi faktisk lidt. Ja, det er da fordi, når man har en kørelærer siddende ved siden af, og så sidder eleven der og spiller smart, ikke? Og her, altså hvad over vi er sted, fordi eleven er jo ikke 18 år gammel her, hun er jo start 40'erne. Jeg kan ikke huske, hvornår det er. Nej, jeg kan heller ikke. Nej, men det var det ret i. Ja. Ja, det var det udstyr, jeg brugte på det. Nå ja, der så holder vi det over. Ja. Men der filmede jeg meget på min jeg er virkelig glad for det Canon-kamera. Man prøver lige at se. Nu har vi udsigten, og det er jo sådan en typisk norsk dag med skyer og regn på vej. Ja. Og jeg synes jo, der er jo hverken du eller jeg er specielt glade for højder. Nå, jo, hvis jeg skal tage et billede, så har jeg det fint med det. Var det, jeg ville sige. Du har et trick. Ja. Fordi hvor at jeg kan heller ikke komme ud til en kant, hvor det bare går lige ned med eller uden kamera. Men du kan lige så snart, du har et kamera i hånden. Ja. Så går du bare. Fordi så skal jeg bruge det til noget. Ja. Men det er jo ligesom, jeg kunne aldrig drømme om at sætte mig op i sådan en karusel og alle sådan nogle ting. Aldrig nogensinde. Nej. Med mindre at jeg stod og skulle bruge et billede. Ja. Så kunne jeg blive nødt til det. Ja. Med mindre jeg selvfølgelig sagde til Rasmus, vil du være Rasmus? Nej, han er heller ikke meget for. Nej, og Jan, onkel Jan, ja, han er heller Jan. Ikke meget for højder. Nej. Så der har vi været lidt udfordret nogle gange. Ja. Nå, jamen kan du huske, vi var i Alperne på et tidspunkt, hvor Jan og dig, at I tog toget og kørte ud og så en gletsjer, og Rasmus siger, at vi tog togbanen, der kørte helt op, så højt den kunne køre ned i Mont Blanc dernede. Ja. Der holder vi op på Oslo Ekeberg Camping. Er det den op på toppen med udsigt ud over byen? Ja, det var den nemlig. Hvor vi var trætte og... Hvor har vi været? Er vi på vej hjem? Vi er på vej hjem, og jeg kan huske, at jeg var dødtræt, og så fik du den geniale idé. Ej, nu skal vi da lige filme noget, og kan du ikke lige stille dig op, og så laver vi lige dit, og laver datter, jeg tager. Nu gider jeg simpelthen ikke mere. Det er rigtigt. Og så sagde du, nej, så går jeg ud og finder noget mad bagefter. Ja. Nå ja, så kunne vi godt få smilet på. Så jeg finder mad, og så får vi en whisky-cola. Ja, det er rigtigt. Men det er jo også... Fordi så er vi fri. Ja, men det er også interessant, fordi hvis man nu var afsted med en regulær kollega. Altså, så kunne man jo ikke... kollega. Okay. Ja, undskyld, men jeg er ikke regulær kollega. Nej, jeg forstår godt. Ja, du forstår godt, hvad jeg mener. Men jeg mener bare, du kunne ikke have skabt dig på den måde, fordi jeg ville filme, som du gjorde. Nej. Men nu er det dig, der filmede, så det, der har man jo fat i noget, trods alt. Men jeg mener bare, de der små...
Det er meget sjældent, faktisk, du og jeg skændes for. Vi bliver ikke uvenner. Nej, aldrig. Vi kan snære hinanden. Vi bliver bare sure. Vi bliver meget sure. Nej, det gør vi jo ikke. Men jeg tror bare, at det der med at være familie, ja, så er der nogle andre grænser, end hvis det var en regulær kollega. Det er rigtigt, det er der, ja. Så er vi i Düsseldorf. Mm-hmm. Og nogen har fundet Hawaii-skjorten frem til anledning. Carbon Salon, ja, og nogen har fundet en sommerbys frem. Så står dernede, ja, en rød sodavand fra sommerby. Ja. Ja. Og nu skal jeg forklare, hvorfor du ser sådan ud. Det er fordi, at vi Isabella har inviteret os ud og sejle på Rhinen, sammen med campingforhandlere og presser og så videre der. Og så har de altså en eller anden sjov ting, de finder på. Og den sjov ting her var, at alle skulle have sådan en bøllehat på. Så kunne de selvfølgelig se, at det er alle dem, der hører til her. Men jeg tror, de har lejet hele skibet. Jamen, det havde det. Vi springer lige til en rigtig god dag i mit liv. Jeg tror, det var 7. november 2018, hvor jeg fik tildelt campingbranchens hæderspris. Mm. Den blev overragt af Peter Aarsen fra Campingagenten og Jesper Bernstorff op fra BIE, Fritid og Camping. Jeg fik den for min indsats for branchen gennem, hvad det været på det tidspunkt, 30 år eller sådan noget. Yeah. Det har det nok været. Yeah. Den blev jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for. Det gjorde du, og virkelig velfortjent. Altså. Afgjort. Jamen, det var jeg sgu rigtig glad for, det må jeg sige. Ja. Og jeg er også glad, når folk kommer hjem og kigger på rammen. Hvad er det, der står? Har du fået en hæderspris? Ja, siger jeg. Jeg tror, der er gennem 40-50 år uddelt 3 eller 4 eller sådan noget lignende. Mm. Det er jo ikke noget, de bare uddeler. Nej, overhovedet ikke. Overhovedet. Det er jo fordi, så har der ikke været nogen, der har gjort det fortjent. Nej, det var jeg heldig for. Og jeg vidste ikke. Nej, det vidste du ikke. Vi inviterede med til fest i campingbranchen. Ja. Og så pludselig så fik jeg at vide, hov, kom lige herop. Ja. Ja. Så ej, skulle ja, man lige tage en dyb indånding. Ja. Ja. Vi andre sad og lod tårerne trille. Det var simpelthen en super god dag. Ja. Så sidder vi jo bare i vognen, som vi jo sidder så tit, og hygger os, og også taler om ture. Og jeg tænker lidt, når jeg ser billedet af dig, er det en fugl, du har siddende i håret? Eller? Hårbånd, far. Hårbånd. Ah, hårbånd. Jeg tror, jeg kan se, der ligger bøger i vindueskarmen. Nå, det er vores aktietur. Ja, så, ja, dem har vi lavet en del ture for gennem årene, ikke? Hvor vi er ude og kigge på campingpladser. Ja. Og det tror jeg også har været noget af en aktietur. Ja, det tænker jeg faktisk også. Med, ja. Vi var i Saxkøbing. Ja. Og det, jeg kunne ikke huske, hvor vi holdt, andet vi var på dansk jord. Ja. Og vi har da også tid til indimellem os at sidde lidt og slappe af og sige, hvad mangler vi så? Man har bare hele tiden det pres, at du skal som regel have film om dagen. Ja. Så skal du have redigeret. Ja. Og hvis jeg skal lave dagbøger eller andre ting, så skal jeg også have lavet det. Ja. Så vi sidder jo som regel, som vi nok ser nogle gange undervejs her, vi sidder med vores computer. Men der er du jo også meget, altså dem der følger med hos os, de skal have value for money, så det er jo heller ikke sådan, at så tager du og jeg på en tur, og så kan jeg sige til dig, at jeg redigerer det, når jeg kommer hjem. Altså du er også meget sådan, det skal på i aften. Ja. Så jeg er under, altså jeg kan også godt lide at være under pres, hvad det angår, vil jeg sige. Altså, jeg synes, det er en god måde. Det er det også, men det er en hård måde for mig at nå at filme det og redigere det. Det er det selvfølgelig. Nej, jeg kan huske, når jeg oprindeligt, som jeg startede på i 2002 selvfølgelig, og 2001 og 2 deromkring, at vi skulle lave dagbøger, og de skulle på samme dag. Og der lavede vi ikke så mange videoer på det tidspunkt. Nej. Dem tog vi så med hjem og lavede. Men så efter jeg havde lavet det i nogle perioder, tænkte jeg, nu prøver vi sgu en tur til Tyskland, jeg tror, det er min bror Jan, der var med, eller vi skulle ned og lave et eller andet, så tænkte jeg, nu prøver jeg for en gang skyld at vente til at komme hjem. Ja. Og så samlede jeg dagbøger sammen, og så havde jeg 8 eller 9 dage, og jeg nok haft en, det ved jeg, 800 billeder eller et eller andet. Mm. Og da jeg så kom hjem og skulle starte forfra med billede 1, nu er vi på vej mod Færgen i Rødby. Ja. Det orker man næsten ikke lige bag. Så skal der gå et stykke tid før man kan tage det op igen. Det færdigt. Ja, men det er så rigtigt. Det tidspunkt besluttede jeg også, at når vi lavede videoer, så laver vi dem færdige, hvis vi kan. Ligesom vi har gjort på Nordkap i år med at lave, som også har været et stort arbejde. Jo. Ja. Ny video hver dag, ny video hver dag, ny video hver dag. Nå, men jeg kan også godt selv lide at få det afsluttet, men det er bare, altså det er en hård, hvad skal jeg sige, vi kører hårde arbejdsdage, og det håber jeg ikke ser sådan ud, når man ser vores film. Nej, for men vi hygger os jo. Ja, absolut. Ja. Men vi kører hårde arbejdsdage. Det er hårdt arbejde. Ja. Men så kan vi jo se på det her billede, hvor vi sidder og slapper af. Ja. Og vi sidder faktisk og arbejder.
Ja. For vi er ved at sætte et lufttelt op for Isabella, og jeg sidder med en elektrisk pumpe i skød, så bliver vi enige, og nu kan folk stå der og svede og alt det der. Nu sidder vi lige her for lidt sol og trykker på knappen. Og så siger tællet pludselig plop, så står det der. Og så skulle du bare sætte pløkker i. Og ja. Så selvom vi ser ud, som om vi slapper af, så arbejder vi jo alligevel. Også der. Kan du huske, hvad plads vi var på der? Nej. Bogense. Nå ja. Og ja, ja. Det var Bogense. Nu også en dejlig, et dejligt billede, du har valgt der, far. Jamen, det er en pæn Jeep. Ja, en meget pæn Jeg Jeep. Tror, vi er til det i dag. Vi er ret meget til det i dag. Ja. Ikke, hvad nå, skal det sige. I dag. Det er i dag, ja, det er... Guided, det var jo en guided campingtur. Ja, det var en guided tur, ja. Og det har også været dejlige ture. Helt vildt. Og så holder vi et informationsmøde, eller vi er kaldt sammen og taler om, nu skal I høre i morgen, at vi har som regel lavet programmer, så folk ved det. Men mange gange, så selv når en kommer, eller man sætter sig ned, vi siger som regel, jamen kom og sæt en stol, så sidder vi og snakker lidt, så kommer de andre, og så sidder man pludselig og snakker alle sammen, og så kender vi hinanden. Ja, og så synes jeg bare, altså, hold op, hvor har vi været heldige med de dejlige mennesker, der har valgt at rejse med os, ikke? Jeg synes altid, der er sådan et godt sammenhold, og ja, jeg kan godt lide det. Noget andet også, kom på, hvor vi er henne. Mm. Så har vi valgt, at nu handler vi lige i en by et eller andet sted på vej hjem, så kører vi hjem til campingvognen, så sætter man sig ned og lige taler om, hvordan er det gået. Nå, det var spændende at se de der ting. Og så sidder man og spiser og hygger sig. Det er fedt. Det er også min yndlings. Ja, men det, er jo også, det har vi jo også gjort som privat familie, når vi har været på camping. Altså den der ind i et supermarked og finde deres... Og så hjem og sidde og hygge sig der med det. Og her sidder vi under noget skygge og sådan noget. Og får noget koldt at drikke, fordi det er varmt og sådan noget. Ikke? Og så synes jeg bare lige, vi skal pege den grinende ko, eller den leende ko, eller hvad den er det, der, den der smørost hedder. Nå ja, den lige til højre for min tallerken. Men den er stensikker med dig den er altså hver gang. Det er et hit der. Ja, du var virkelig godt. Det kan jeg godt lide. Virkelig godt lide. Nå, men det er jo simpelt, der er ikke... Nej, det er dejligt. Men selvfølgelig kan jeg da godt lide at gå ud og få et eller andet. Det gør vi da også, men rigtigt, det der, synes jeg, er det hyggeligste. Ja. Utah Beach. Ja, det kan varmt anbefales at køre altså, til hele det fedt område. Men der er måske lige den krølle på halen. At der ikke er noget udenfor. Ja, man skal ramme 6. juni. Ja. Det er den dag, hvor der pludselig eksploderer en masse med alle mulige aktiviteter, lige nogle dage omkring den 6. juni. Yeah. Nu er det nok så småt med veteraner mere, som vi jo har set gennem mange år, når vi har været dernede, hvor de står med tårer i øjnene og alt det der stillet op. Det er man ikke mange tilbage, så nærmere, de skal jo så have været 100 år eller noget i den stil. Ikke? Men det er et skønt område, der er så mange ting at se. Så er vi jo mange gange, når vi kører sådan en tur, så har vi noget udstyr med her. Tester vi samtidig en karavelære, og så tester vi noget luft. Et luftlæsejl, som jo er super smart, og vi har et solsejl på. Og det er jo en meget god kombination at ligesom lave og bruge det. Ja, det fungerer så godt. I stedet for nogen, man tænker, hvis de tester en campingvogn, så holder den lige uden for huset og skriver de lige om. Altså, vi har drønet ned gennem Europa med den for at finde ud af, hvordan fungerer tingene, ikke? Nå ja, så tager vi nogle billeder af det så lige fra den tur med holdet der. Ja. Nogle gode ture. Hvor vi står ved Pegasus Bridge den sidste dag. Ja. Det er som om tiden løber lidt fra os, ikke? Jo. Det her, det var del 1. Glæd dig til del 2 i næste uge. På gensyn.